det er meget ubefængende. Okay, du sagde, hvorhenne? Ja, det er lige her. Vandløse. Ja. Og hvem? Hvem vil gerne bruge for? Ja. Nej, I har en del i. I har en del i. Ja. Hvor meget du koster om måneden? Ja, hvor meget du koster om måneden? 6.000 hver færdig, fordi han tjener meget. Ja, lige præcis. Må vi lave en lille video af sangen, så kan du få et link til, hvis det skal være sjovt. Ja. Okay. Du vil gerne vågne op hver morgen til fugle fløjt i haven i Vandløse og i Randete, der sidder ude i haven og spiller guitar og synger. Og du er træt af byens jag og stress. Og måske vil du også gerne bo tæt på motorvejen eller bare cykle på arbejde herinde eller studiet, jeg ved det ikke, men for 6.000 kroner tror jeg, du kan bo i en stor villa mere end det, hvor han tjener kassen og betaler mere end der i Hertha, siger. Vil du have et bedre sted at bo? Kom til os, vi er flinke, kan du tro? Og selvom du finder i Randete og vi har penge i kassen, den er klar. Jeg siger, kom til os i Lund og spar. Woo! Ja.